Velkommen til denne meditation, som er optaget i skoven. Og der er fokus på åndedrættet, dybe vejrtrækninger. Så det kan være, at du kan blive lidt svimmel, men det er helt naturligt, og det går over igen. Men selvfølgelig stop, hvis det bliver meget ubehageligt. Det, som denne her meditation kan hjælpe dig med, det er at stimulere vagusnerven. Og du vil opleve, at der kommer en bedre og dybere forbindelse mellem hjerne og hjerte. Så sæt dig godt til rette. Og så mærk, at du også kan holde varmen. Måske er der varmt der, hvor du er, så bare lige mærk, at kroppen er godt tempereret. Sørg for, at der ikke er noget, der forstyrrer dig. Og hvis det føles okay, så kan du lukke øjnene. Eller så hvil blikket på et punkt foran dig. Giv slip i din kæbe. Giv slip i hele ansigtet. Hals og nakke, skuldre. Virkelig mærke, hvordan der kommer noget tyngde ned i kroppen, dine ben, om du sidder på gulvet eller på en stol. Og mærk forbindelsen med underlaget. Så ret nu opmærksomheden mod dit åndedræt. Lige til at starte med, så tag 3 rensende åndedrag, hvor du ånder ind igennem næseborene. Ånder ud igennem munden og giver endnu mere slip i din kæbe og skuldre. Igen. Lad kroppen slappe endnu mere af. En gang til. Så lukker du munden, så du stadigvæk kan slappe af i din kæbe. Lad læberne røre blidt ved hinanden. Når vi stimulerer vagusnerven med åndedrættet, så gør vi det faktisk også på den måde, vi trækker vejret. Så godt det er muligt for dig, så se om du kan få sådan en fornemmelse af, at der begynder at være noget, der summer lidt i munden, læberne, især på din udånding. Så nu ånd ind og ud gennem næsen. Og du er velkommen til at sætte en lyd på din udånding. Ligesom du sukker. Ånder ind igennem næsen. Ud gennem næsen. Og begynd langsomt at mærke, at vejrtrækningen bliver roligere. Fortsæt dit eget tempo. Og meget gerne lad din
udåndinger blive længere end indåndingerne. Hold opmærksomheden på din indånding og din udånding. Hvis der kommer tanker, du hører lyde, eller din opmærksomhed bliver trukket væk på anden måde, kom tilbage. Mærke indåndingen ind gennem næseborene. Udåndingen gennem næseborene. Munden afslappet. Læberne i kontakt med hinanden. Nu de næste 4-5 vejrtrækninger. Prøv at sætte tempoet lidt op. Og igen. Og så efter den næste udånding, så prøv at lade kroppen trække vejret helt naturligt. Og måske får kroppen lyst til at tage en dybere vejrtrækning. Og så tillad det at give helt slip. Måske åbne munden nu på din udånding. Så bare lige sidde et øjeblik og mærke, fornemme, sanse kroppen. Hvis du har lyst, så kan du bruge denne her meditation flere gange om dagen. Hvis du har brug for energi. Hvis du har brug for at mærke dig selv. Hvis du har brug for at få jordforbindelse. Hvis der er et højt stressniveau i kroppen, så gør det langsomt. Og hvis du har brug for energi, så lav nogle hurtigere, men stadigvæk dybe vejrtrækninger i øvelsen. Hvis du hører den her om morgenen, så kan du måske lige bruge et øjeblik på at sætte en intention for din dag. Og selvom det er midt på dagen eller aften, så kan du stadigvæk sætte dig en intention. Hvilken retning ønsker du bevæge dig og være til stede i verden? Så hvis du vil, kan du sidde lidt endnu, mærke kroppen, og ellers begynde at sætte lidt bevægelse i fingre, tæer, hænder og fødder. Begynde at strække kroppen, måske rulle lidt med skuldrene. Stræk din nakke, hals, hvis der er brug for det.
Og blink øjnene åbne, hvis de har været lukkede. Og så herfra begynd at bevæge dig ud i din dag eller aften. Tak dig selv, fordi du har gjort noget godt for både din krop og sind. Alle systemerne i dig. Din sjæl. Og så herfra bevæg dig ud i verden. Tak, fordi vi kunne lave den her øvelse og meditation sammen.